I strålende solskinsvejr blev der i sidste uge afholdt børnefestival på Ibusgrunden i Ishøj. Når det handler om så små børn, måtte fotografen sænke kameraet helt ned i de smås højde. Vi er gået ned i børnehøjde, vi sidder her i græsset, til børnefestivalen, og der er rigtig mange. Hvor mange er her? Vi er 160 i år, plus nogle gæster fra Trollebo, og de er så en lille gruppe på 10 stykker. Det er jo rigtig meget. Hvad kommer alle de her børn til at opleve herude? De kommer til at opleve en masse forskellige boder, aktiviteter. De får lov til at lege vikinger. De er på en mini-cross-løbecykelbane. De er i vores medborgeraktivitetsrundel, kalder vi det, hvor der er en masse idræt. Der er hoppeborg, der er fodboldbane, der er fodbolddart. Så der er idræt på højeste plan der. Så er der fiskedam og nogle af de gamle boder, etnisk bod, hvor de laver tyrkiske brød. Så har vi bowlingbanen og ja. Da jeg kom ind, lagde jeg mærke til, at I markerer jo også, at det er medborgerskabsåret. Og det er det i samarbejde med Kulturcenteret, som har budt ind i år, og også vil komme på lørdag, hvor vi har den store forældrefest. Og der vil de lave nogle ekstra bruder, og de vil annoncere for medborgeråret, og i det hele taget gøre sig synlige. I afholder det over 3 dage. Torsdag, fredag, og der sker også noget lørdag. Hvad er det, der sker lørdag? Lørdag kommer alle forældrene. Først og fremmest så sover Piletræets børn. Det er 48 børn i år. Der sover 30 i telte, og så sover resten op i spejderhytten. De store vuggestuebørn på 2 år op efter. Og om morgenen, når vi har stået op og fået morgenmad, så kommer forældrene og er med til at se hele børnefestivalen i aktivitet igen. De passer boderne, og de bidrager med nogle ekstra gevinster. Og når klokken er 12, så kommer Ole Bjørstof, Ishøjs borgmester, og holder en tale for medborgeråret og snakker lidt om børnefestival og børn i natur og det grønne. Nu, når de går herude i så mange dage, så skal de jo også have noget at spise. Hvad får de der? Der har Tvillingehuset, de har lavet nogle pølsehorn, og Piletræet har lavet nogle kyllingelår, og der er brød, og der er agurkestænger, og vi har nogle fiskefrikadeller. Og så kan de jo få tyrkiske brød ned for etnisk bod. De spiser stort set hele dagen i de her aktiviteter, der er. Der er også noget omkring Naturcentret. Ja, Naturcenteret er med hvert år. Tidligere år, der har de flået nogle dyr og grillet dem, og børnene har været aktivt med i det. I år har vi nogle andre udfordringer, og de vil gerne have ned en enkelt dag, og så blev vi enige om, at søen hernede bagved putter de en kajak i, og så er der redningsveste til børnene, og der er vaders til børnene, og der er også til de voksne. Og så får de en kanotur, og så kan de fiske efter fisk i den lille lokale sø hernede. Og det glæder vi os meget til at se, hvad de siger til den aktivitet. Så det er noget nyt. Det er meget svært ikke at lave nogle næroptagelser af de små. Så det måtte fotografen også lige have med. Det er ikke altid lige nemt at lave interview med børn. Hvad laver I herude? Vi leger herude, fordi det er rigtig sjovt. Hvad har du lavet herude? Jeg har løbet rundt. Hvad laver man på en børnefestival? Man laver til lege. Hvad laver du herude? Jeg leger. Leger du med nogen? Louise. Og man kan alle busse og sæbe og blablabla og komme med bowlinger og lege med alting. Er det sjovt det her? Ja. Kan du fortælle mig, hvad laver du? Hvad laver du herude? De er små, de er søde og de er meget livlige. Også for fotografen.
Og sådan en herlig middagslur er meget smittende oven på alle strabasserne.